Hvis du lige har ikke leget med selv, så er den kommet. Det er heller ikke noget fuldstændigt. Kan du råbe noget, Stefan? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvad? Jeg kan også fuld afslutning. Åh, det er godt. Jeg kan ingenting. Det kan ingenting. Nej. Det kan jeg også nu. Jeg render bare rundt. Jeg render rundt og dunker folk i hovedet bare, i stedet for. Nu prøver jeg lige at spille uden rem i den her runde her. Nu prøver jeg lige at spille uden rem den her runde her. Nej. Det kan du da ikke holde til. Nej, det er jo det. Den er faktisk ret tung. Min indskyder jo heller ikke bare luft, jo. Ligesom din den gør. Min den er også dum. Nej, den er ikke bare ingenting. Jo, den er så. Nej, den er ikke. Den er da pisse dum. Nej, du er ikke. Du kan ikke bare komme og sige, at jeg er pisse dum. Men det er du bare. Nå, okay. Hvor er det, at du er fuld afslut? What? Der var ikke meget gas i. Det var fordi den ikke kunne klikke i. Maxine var ikke klikket helt i. Der skulle du vælte en træ her. Det er altid interessant, når man aldrig har været et sted før. Ja, så er det lidt... Det er jo en dejlig udfordring, kan man sige. Ja, det er det. Ja. Jeg regner med at blive totalt mejet ned. Den skyder højt, det er okay. Den skyder højere end forventet. Vi håber ikke, at det er start på den, men det var det så. Vi har ikke sagt noget i radioen. Nej. Er vi startet, eller? Vi er startet, ja. Okay. Jeg er bare knæppet, eller? Hvad for helvede? Jamen, det var en måde at starte på. Start. Ja. Det er helt nødt til det. Lad os tage den der med. Lad os. De ser ud til at ligne nogen, de ved, hvad de laver. Ja. Det kan også være, at de bare sidder nede i hjørnet og spiller. Ja, det kan være. Og spiller pæk. Jeg ved bare, at jeg kan lige godt tænke mig på den der ene. Skal vi gå ind i skoven, tænker jeg lidt? Kan du hele vejen? Ja, lad os prøve. Lad os se, hvad der er hernede. De sidder lige dernede. Jeg hopper lige ind foran dig, Dennis.
Der er i hvert fald en der med den bak der. Der er en der er død der i hvert fald. Ja, der er nogen nede bag ved bakken eller noget. Ja. Det er vel så en okay fremme derhenne. Skal vi prøve at rykke ind igennem træen? Nej. Skal noget derovre? Skal vi prøve at rykke lidt tilbage, og så den der vej over, eller hvad? Ja. Det er ligesom om det her nede er sådan en dal, eller et eller andet. Vi har en blå en lige der. Vi har blå der. Jeg kan, vi skal prøve bare at gå tilbage igen, og så den vej rundt. Vi skal prøve at gennem træerne her, og lige når dem der, de prøver at gå i frem af her. Ja.
Jeg har en blå lige der. Ja. Lad os prøve at rykke derud, så vi kan se noget. Det ved jeg ikke, det går. Jeg kan ikke se det. For satan. Er det ikke en rød? Jeg tror, der er en stolp. Firkamp.
Ah, hit! Ja, jeg ved, ja. Vi har... Nej, jeg må ikke sige noget. Spawn. Kan man godt tilbage i spawnen, eller? Jeg ved ikke, ifølge det her, så skal være fire personer igen, før man må respawn. Så... Så jeg tænker, det er det, de spiller. Det bliver lige under brillerne, mand. Ah, fuck. Det har jeg også fået, det fik jeg forleden. Vi har en indbød, der også bag nede i Ribe der. Fik jeg også lige ind imellem masken og brille der, og bare fået sådan en ordentlig mærkelig jo kind der, mand. Fuck, jeg det gør, altså. Jeg hørte en op blå. Så jeg sådan, nå, det er sikkert ikke til mig, for det lyder ret langt væk. Ja. Fuck! Og så vender jeg rundt og, sorry, det var mig. Ikke vente på piger. Nå, det skal vi ikke? Nej, nej. Nå, okay, jamen så fandt bare i gang igen. Kan I se nogen? Hit! Hvordan ser det ud heroppe? Af helvede til. Også her? Ja. Over hele linjen, der er det lort. Ja. Så ved vi, at vi skal regne med. Ja, for fanden. Jeg nåede lige at komme herned, og så blev jeg dræbt igen. Det er meget gåen frem og tilbage. Ind igennem vinduet, der var der noget, kunne jeg se. Det skulle have været ind og tegne. Det tror jeg ikke. Så langt frem er vi slet ikke. Stop jer selv, mand. Hvor har du nogen? Der var i hvert fald en der. Jeg så hans våbenpig frem.
kommer det fra? Fik du en? Ja. Fedt. De er lige nede i voldgraven hernede. Så vil en gå dernede. Fik en. Hit! Det er noget shit. Ja. Det er noget fucking shit, mand. Ham med LNG'en, hans rifle, den lyd larmer for meget. Han kan ikke høre, når man råber ram. Nej, det kunne jeg godt høre der. Der var nogen, der... Ja, det var... Godt, det var dig, eller hvad? Martin, der råbte lidt højt. Ja, jeg tænker på mig. Han skulle høre det. Ja, det er det. Ja. Og så skulle han skudde jo godt. Jeg skulle spørge i vinduet der, der sidder på nogen. Ja. Nå, spil slut. Ja. Det går nok. Jamen jeg er lige blevet skudt, der er to røde, de gik hjemlig over. Så det var jeg. Ja, det går sgu nok. Jeg kunne ikke se det navn. Nej. Nej, lige præcis. Det er en del af gamet. Ja. Så. Vi startede også lidt taget på sengen der med, at vi ikke lige fik komme ud i her til at starte med. Vi kom først ind med i spillet. Nå, okay. Det er jo lige ved at hjælpe med, at han har det fast. Ja. Det er omhovedet. Hvad så? Vi er klar. Vi skulle få ranger, eller hvad? Ja, der er ranger. Nej, det var det faktisk ikke, det tror jeg. Jeg så dig ikke. Nej, men altså, du var helt over der. Ja, det må I da nok sige, hva'? Du er der, der er ikke tilbage, den er død. Han har ikke luft.